De 90 sekunder, de starter nu. Din 90 sekunder er gået. Videre til Iggy. Ja, giv mig en stor hånd. Er du klar til det? 90 sekunder kører nu. Sådan der, Iggy. Det var dine 90 sekunder. Beer goes raw. Er du klar til dine sidste 90 sekunder? Er I klar til det? Godt, for de 90 sekunder starter nu. Oh!
Og så er tiden gået. Det er perfekt timet. Ikke, er du klar? 90 sekunder, og de starter nu. Og så er tiden gået. Jeg lægger lige mikrofonen herover, og mens dommerne lige voterer, så skal I stille jer i hver sin side. Så ikke hvis du stiller dig der, Bear Goes Raw der. Og så er det dejligt at se, der er så meget kærlighed i hiphop nu. Sådan har det sgu ikke altid været. Dengang i 1950'erne. Er det ikke rigtigt? Der var en før, der var der. I 50'erne også, dengang jeg var der. Der var der had. Nu er det kærlighed, det er skide godt. Judges, are you ready? You are ready, that's so nice. Så nu tæller vi ned for 3, 2, 1. Lidt federe end før. Nu skal I skal hjælpe med at tælle i stedet for, okay? Zulu kommer på scenen senere igen. Det lover jeg. Okay, klar, vi tæller ned for 3, 2, 1. Beer Goes Raw er videre. Og tak til Iggy.